Hanne har besluttet at skrue ned for sit CO2-forbrug. Hun har derfor slukket for lyset og lever nu sit liv i mørke. Fuck, allerede. Nej. Det behøver nu ikke være så svært at nedsætte dit CO2-forbrug. Klik ind på 2100 nu, så gør du en forskel, uden at det går ud over make-up'en.